Hej, hej, og velkommen til endnu et afsnit af ARK Survival Evolved. I dag er jeg ikke alene, og jeg tænker ikke på, at jeg har Bite Me siddende her på skulderen, men Magluf, eller Magnus, som han hedder i virkeligheden, skal med mig, for vi skal på tur. Vi skal i grottetur. Vi sidder og ser nogle af de andre YouTuber, og vi har set en, der hedder Komkien, og en, der hedder Versinger, tage afsted på sådan en grottetur, og det var en kæmpe katastrofe. Og det kan vi gøre meget, meget bedre. Så den her video er tiltænkt de to herrer. Så kan de se, hvordan man klarer sådan en grottetur. Men inden vi går i gang, så har jeg faktisk en gave til dig, Magnus. Skal du se her? Ja, du spørger ikke, fordi jeg dropper det lige. Jeg har lavet noget til os her. Nu ryger det forhåbentlig ikke ned i vandet. Nej. Sådan der. Vi skal afsted på et skib. Og så skal vi altså have noget søuniform på, tænkte jeg. I sidste episode, der byggede jeg fregatten Jylland, og den blev jeg ikke helt færdig med, men det er tæt på. Så den skal vi lige ned og se, så kan I se, hvordan den kom til at se ud. Så skal vi ikke sige, at vi ses nede på båden? Lige om et øjeblik. Og vi er tilbage igen på det gode skib, fregatten Jylland. Og... hvad skulle det kunne forestille? Jeg kom til at trykke. Kan du da bare få den der? Ha! Nå, men hvis I kan huske det, så var det meningen, at vi skulle have sådan nogle plantekasser heroppe på, som med de her planter, der kan skyde nogle kugler afsted og rent faktisk fungerer som en slags kanoner. Problemet er bare, at det kan man ikke på et skib, fordi man kan ikke få sat sådan en... vandbeholder op, som er nødvendig. Så det måtte jeg droppe. Og så har jeg så sat en generator i. Og sat to autotours. Og så kan vi nemlig også have køleskab, og det kan være meget fedt, fordi så kan vi lige have lidt mad og forskellige ting og sager med der. Og hvis vi lige tager en hurtig tur på det fine skib, fordi så kan I lige se de sidste ting, jeg fik lavet hernede. Jeg har fået malet kasserne, hvor vi har udstyr i. Og fået... Jeg kan ikke huske, om jeg havde fik sat sengen op i sidste episode, men ellers er den i hvert fald blevet malet nu. Så nu er vi klar til at sejle til Karno Island, og så skal vi ellers i grotte. Så vi starter motoren, og så er det at stige afsted. Må vi se. Sådan der. De er lidt besværlige at sejle med. Så må vi se, om vi sidder fast. Godt. Men vi sejler, og så er vi tilbage, når vi lander over. Og vi er tilbage igen, og der var lige lidt, der skulle udryddes, og det angreb os. Der var et par T-Rexes, så vi mistede lige køleskabet, men heldigvis har vi reddet forsyningerne, der var i. Lad os hoppe ind til hulen, Magnus. Ja. Vi har taget vintertøjet på nu. Og, det kunne være, man lige skulle fylde sin vanddunk helt op. Det kunne godt være. Som I kan se, så har vi de her... Det gør jeg lige. ...dræberdyr med. Indgangen, den er her. Kommer. Det her er faktisk ikke første gang, vi er her. Vi har været her tidligere i dag, men... optagelserne gik fuldstændig ged. Lyden fungerede simpelthen ikke. Så vi er blevet nødt til at lave turen en gang til, så nu må vi se, om det går lige så godt den her gang, som det gjorde sidste gang. Der klarer vi det i hvert fald uden de helt store problemer. Vi skal ned her. Og jeg kan aldrig finde det den her vej. Ja. Det er altid fremad. Eller så siden eller sådan noget. Og på den her server, der kan man ikke bygge inde i hulerne, så vi kan ikke snyde med at bygge broer hen over der, hvor der er huller i stien. Men lad os lige tage og kigge og se, hvordan det ser ud den der gang. Der er helt sikkert en million flagermus igen. Du har ret. Der er mange. Ja, rigtig ret. Rigtig mange, og alt muligt andet. Jeg går lige ned og kigger ned. Det er meget fedt med den her minerhjelm. Vi har lavet de her minerhjelme for, at I lige kunne se, hvad de kan. Hvis vi lige går ind og kigger på dem, jamen, så kan I se, at de har
De har rimelig meget armor, 151, og så har de den her lampe, og den kan være meget god at have, når man er i hule. Det vi skal, det er, at vi skal... Vi skal dernede for foden der, hvor der er også rigtig mange flagermus. Og dernede, der er en artefakt, og det er det, det handler om. Og man kan gå hele vejen rundt her og ned, vil jeg tro. Og det skal vi prøve. Jeg synes, Magnus, det skal vi prøve på et tidspunkt. Så skal vi have nogle flere af de her fede fugle her. Vi skal have avlet på dem, så vi har en 5-6 stykker, vi tager med ind. Så kunne det være sjovt at gå den lange tur ned og så se, hvordan de vil klare sig mod alle flagermusene. Men hvis det her afsnit ikke skal vare 4 timer, så tager vi altså den nemme vej ned, og der bruger vi de her grappling hooks til at fire os ned af. Men inden, så tror jeg, at vi skal have udryddet lidt. Og vi har altså nogle lidt tungere våben med, fordi de standardvåbne, de er simpelthen de er ikke gode nok, og jeg er sulten, og jeg skal huske, og jeg skal lige have... Okay, jeg skyder på en. Nej, vent lige et øjeblik. Sådan der. Sådan der. Vi har sniper-rifler med, vi har fabricated rifle med, og så har vi faktisk også den gode gamle dags, hvor har jeg egentlig sat den her? Den skal jeg lige frem, den har jeg med. Den har jeg der. Ja. Jeg tror ikke, jeg behøver en kikkert. Problemet okay. Med den her, den er så lang tid om at genlade, og der kommer om øjeblik en hel masse. Og så tror jeg lige, at hvis smide en fugl fra mig, så kan du få lov til at forsvare mig. Ja. Er du klar? Så giver vi den gas. Sig til, når du ser, når du har fået aggro af nogen. Okay, du kunne du rykke dig lidt? Jeg vil have skudt dig i benet. Jeg står helt ude på kanten. Vi rammer ikke nogen, jo, der kommer nogen. Kommer der nogen? Ja, hvis der ramte nogen her. Ja. Der kommer nogen mange. De kommer! Fire. Jeg er på. Der er en, der er lidt syge. Du står lidt i vejen. Skal du flytte dig? Ja. Jeg står lige så af. Nej, den har den. Hey, de sidder fast i gulvet. Du står stadigvæk i vejen. Der. Har jeg noget på skulderen? Ja, du har stadigvæk de dyr på skulderen. Nå, lad os kigge i gang og se, om hvor meget vi fik udryddet. Nå. Så det er sådan til at få chok af. Og det værste er, at de skubber en. Ja. Kan du ikke tage bite me på skulderen, før jeg kommer? Nej, det kan jeg ikke. Jeg er bange for, at jeg kommer til at skyde ham. Ja, men det kunne være, at du skulle stille dig herop og stå i stedet for. Godt. Og så står jeg dernede. Det tror jeg vil være en rigtig god idé. Står heroppe og skyder. Så vi ikke står under hinanden, fordi det giver faktisk ikke rigtig nogen mening. Vi kigger lige ned og ser, hvordan det ser ud. Der er stadigvæk mange. Jeg har en. Hun er 28. Hey, hvor er den? Den slår ikke så kraftigt, den her riffel her, som den almindelige riffel, men til gengæld så kan den skyde mange skud i stedet. Det er sådan en hurtighed, men dårlighed. Dårlig kvalitet, men den er hurtig. Det. Ramte jeg, ja, jeg gjorde. Hvad har vi dernede? Der er bare døde ting. Jeg synes... der har vi en bedre kolde. Det er uhyggeligt. Lad os lige få clearet bunden også. Det er nu, jeg har lavet flere headshots på dig, end du. Ser det ikke rimelig fornuftigt ud nu? Godt. Skal vi, Så skal vi til den del, som jeg absolut ikke synes er så fed. Nu skal vi derned. Jeg bruger det her smarte sted. Ja. Skyd en ned. Jeg er på vej derned. Hov, bite me.
skal lige have dig med. Sådan der. Jeg er på vej. Er der noget farligt her? Nu skal jeg spise igen. Det kan jeg ikke her. Sådan der. Man bliver altså bare lynhurtigt sulten herinde, så man skal have godt med mad med. Nå. Jeg er næsten ude ved trofæen. Nu har vi igen ikke fået stips med. Det skal vi altså have. Ja, fordi at min torpe er på vej ned nu. Eller på vej op. Jeg skal have en af de der. Godt. Drik, man har fundet i liv. Man skal skifte igen her. Kunne vi komme ned den her vej, eller? Der er ikke noget, der så... der er farligt. Ud om vi kan komme hele vejen ned. Så jeg kan komme rimelig nok. Eller så skal jeg... så... ej, det kunne vi lige præcis ikke. Vi tager chancen. Au. Jo, du. Så tager vi lige noget medicin her. Det gjorde næste der. Har vi stadigvæk dyr på? Yes. Jamen, så er vi hernede ved artefakt. Du tager den først. Ja, men kan vi ikke bare nøjes med at tage den gang? Vi har jo ligesom været hernede. Det kan vi. Nå, så kan du bare få den så. Når vi kommer op. Men... ej, der er mange flagermus derhenne, hva'? Men det er egentlig det, der er i fakt. Det er faktisk ikke svært. Andet end, så skal vi op igen. Og det er virkelig... ja, og kunne jeg måske få nogle grappling hooks? Jeg har 8 tilbage. Ja, det må du klare dig med. Nej, jeg skal lige se, om jeg har lidt til dig. Har du glemt at forsyne dig? Ja. Er du her? I nærheden af mig? Jeg dropper lige 5, det er hvad jeg kan undvære. Du ved udmærket godt, at jeg skal bruge rigtig mange for at komme op. Ja. Du er lidt af en klovn til det. Ja, du kan vise vejen. Du er rigtig god til det, da man kommer op herfra igen. Jeg plejer bare med at skyde en op. Og så grab den. Det er sådan min taktik. Så kan man lige stå her, og så kan man skyde en op her. Så kan man lige grapple, og... ja, min taktik er så at skyde den lige i klippen, hvor jeg står. Jeg tror, jeg skal lidt længere væk. Min taktik er snart at være op. Okay, det var så ikke lige... ja, rimelig spændende. Jeg står oppe ved broen. Og så kan man... få lov til at skrive... skal jeg se en gang... har du sådan. Problemer? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det gik faktisk rimelig godt denne gang. Kom jeg ikke op her? Jo. Sådan. Jeg venter bare på dig. Ja. Sådan der. Skal vi tilbage? Ja, vi kigger. Jeg kigger lige herinde en sidste gang. Jeg skal lige nydesyne en sidste gang. Og det er nu ikke noget mere. Ja. Godt, jeg siger farvel til den her vine. Jeg tjekker lige, om der er noget farligt ved indgangen. Ja, gør det. Det er ikke ligesom kom Kim stod ind i en T-Rex, der står der. Der venter. Man rammer faktisk ikke noget på den her afstand. Han er lidt larm i armen.
Okay. Jeg tror, jeg siger, at det var det besøg, den her hule. Så skal jeg vist væk. Har du fået gæster? Ja, det får jeg. Sådan jeg der. Håber ikke, de turde komme ned i vandet. Nej, det håber jeg heller ikke, fordi så er vi på den. Der er sådan cirka 100 flagermus efter mig. Ja, det var for fristende. Jeg blev nødt til lige at prøve. Okay. Er du ude? Jeg løber ind til fregatten Jylland. Ikke fregatten. Fregatten. Oh. Så. Jamen, det må man sige. Det var da en succes. Ja, den var okay. Og man kunne måske godt klare sig med de almindelige rifler eller noget buer. Ja. Det var, hvad vi skulle prøve det med buer og pil også. Åh, ja, det er moderne. Ja, men måske også bare gammeldags. Det kunne være meget sjovt. Åh, ja, bare med sådan totalt gammeldags. Så jeg skal lige af med noget af det her. Ah, bukser kan vi måske godt beholde på. Jeg tager også alt det af, som der ikke er på bukser. Så skal vi lige med ud, ikke? Det var det. Lad os sejle tilbage. Og det tror jeg ikke, I behøver at følge med på. Det er en kort lille sejltur her, så vi er tilbage, når vi er fremme ved basen. Så nåede vi i land igen, og vi har lige noget reparation af det gode skib Fregatten Jylland. Matros Magnus, det bliver dig, der skal skrubbe og skure skibet. Nej. Sådan er det, når man er matros. Kaptajnen her, han tager bare tilbage til poolen og slapper af og bader og hygger sig. Lyder det ikke rigtig fornuftigt? Nej. Det synes jeg. Hvis du synes noget andet, så kan du skrive det i en kommentar. Ellers vil jeg bare sige tak, fordi du så med. Ha' en rigtig god dag. Og vi ses lige pludselig. Hej hej.